flyver sådan værre, okay? Jeg har forstået det for helvede. Lad mig nu bare være, okay? Jeg har brug for dit ord, din kunstner. Bare fordi du keder dig, skal du ikke gå rundt og terrorisere gamle damer. Jamen, du har mit ord. Jeg sværger, jeg sværger. Du har mit ord. Jeg sværger, jeg sværger. En dag skal du komme til at betale for det her. Du vil blive fanget og dømt. Det skal de andre sørge for. Vi står ved ingen gode byen i Stolbønder. Kun familie har noget under fremtiden. Men de historier er jeg det eneste vidne. Hvorfor er du så sent, Stine, og ikke dig, Abraham? Tja, jeg vil bare sige, du har godt arbejde i aften. Hvad vil du virkelig, patient? Der kom et nyt spor, jeg tænkte, du gerne vil høre mere om. Hvad er det? Det er Osrik. Han blev set ind i byen, men jeg synes ikke, at du skal lægge for meget vægt i det. Ikke lægge vægt i det. Osrik arbejder for Alexander. Det ved vi begge. Hvis Osrik er ude på noget, er det helt sikkert, at Alexander står bag. Det kan være, at du har ret, men du skal stadig ikke andet impulsivt. Lad ham gå denne gang, og så skal du få den næste gang. Du har gjort mere end rigtig i aften. Husk du ikke, hvad der skete sidste gang, du mødte denne mand? Du bærer måske en stummerbøjs jakke, men du må ikke glemme, at du ingen kræfter har. Du er bare et menneske. Det må du ikke glemme. Jeg ved det godt. Hvad ved I mig? Hvor er det ikke? Holder du med i? Jo, det er selvfølgelig her. Hvor er det ikke? Holder du mig ikke lige helt fast? Selvfølgelig her. Jeg vil foreslå for dig. Forslag dig, at hvis du ønsker at undgå yderligere unødvendig smerte, at du gør lige præcis, hvad det er, jeg vil have dig til at gøre. Åh, vidnet! Jeg havde troet, du aldrig ville møde op. Nu kommer den spændende del så. Du har et valg. Du kan enten jamme mig, eller redde Daniel. Hvad mund du vælger? Som forventet. Nu stod jeg på, at du gør, som Alexander sagde. Lad ham gå! Hvad ønsker Alexander af dig? Kan det ikke være lige meget, at du reddede mig jo? Det kan ikke være lige meget, hvad ønsker han af dig? Okay, det han fik aldrig sådan rigtig sagt. Men ved du mit arbejde? Jeg arbejder, jeg er praktikant hos UIS, Odense Systemer. Odense Internet Systemer, men med sygehuset og politiet. Men han fortalte mig ikke, hvad præcis var mit arbejde, han skulle. Okay. Tak. Du er gået til politiet, de vil gøre dig sikker. Hold dig sikker. Tak. Ses.
Ja, Michael, hvad vil du? Jeg er bange for, at Thomas ikke kommer til telefonen. Hvad har du gjort ved ham, din statistiske psykopat? Det er utroligt, hvad en mand vil gøre, når hans børn pludselig begynder at bløde ud af næsen. Den gode betalte Edvard, så vil jeg løslade også rigtigt og give mig dæk i den samme lejlighed. Hvorfor gør du det her? Hvad vil du med mig? Jeg vil blot tale med dig, før det hele bliver afsluttet. Mød mig ved taget på Odens Banegård, og lad os få denne leg afsluttet. Stopper her, Alexander. Endelig siger du noget fornuftigt. Men altså, er du så forseelig. Du har ikke nogen kræfter. Du har ikke nogen venner. Du har ingen kort på hånden. Retfærdigheden er på min side. Du vil sidde i fængsel resten af dine dage. Lad os få det overstået. Lad mig høre de selvretfærdige moralske ord. Forstår du virkelig ikke? Jeg har Osric og Daniel klar. Det er at slippe en virus ud. Hele byen. Det sker. Vil det kun kræve et... Jeg eftersøgte hele politiet. Men når det sker, vil det kun kræve et par få timers blindhed. Og så vil jeg være ude af byen og på flugt. Der vil jeg have så mange penge fra mine investeringer i Future Bank, at jeg vil kunne snilt kunne leve i snesevis år. Der har man du det. Min unge plan. Du er aldrig ude af byen. Osric, udløs virusen. Begivenhederne i Odense har rystet verden. Med Alexanders terrorhandling er borgerne tvunget i slaveri. Der er også øjenvidne beretninger om, at manden, kendt som Vidnet, en lokal superhelt, omkom på stedet af en hjerneblødning. De kan ramme selv den bedste. Livet er uretfærdigt. Så lyder det som om du mangler et vidne. Vidnet. Bare et menneske. Vidnet. Ikke meget mere. Vidnet. Ligesom dig og mig. Vidnet. Han gør godt.